Skal vi have et eller andet her, skal vi? Kom, så det. 3. Der står 2 derude, så har Free All en af mine. Nå. Sort guld. Det stinker af lort, jeg hader sådan. Vi skal også ikke skåre, det smager ikke godt. Kan du, skal vi prøve det der med aviserne? Nu har vi ikke nogen tynde med tør is. Aviser? Ja. Lave våd aviser. Og så smid dem ud i sol. Våd aviser pakket. Der er ikke nogen sol nu. Ja, vi laver da bare noget sol så. Hvor svært.